Mens frost og kulde for alvor har bidt sig fast i Danmark, stiger frygten for, at nogle af landets hjemløse ikke overlever kulden. Ikke mindst fordi flere herbærer i både København og Aarhus ikke har plads nok til at tilbyde overnatning til alle dem, der har et behov. Anderledes er billedet dog på Fyn, hvor hjemløse i både Svendborg og Odense trygt kan søge mod et herbær og få et varmt sted at sove. På Forsorgscenter Sydfyn i Svendborg har man forberedt sig på flere overnatninger end normalt, og samtidig har centret sat gang i en opsøgende ind så budskabet om, at der er plads til alle, når så mange som muligt, fortæller afdelingsleder på centret Gitte Kroman Jacobsen til Fyns Amtsavis. Og hos Kirkens Korshærs Herberg i Odense vurderer forstander Jan Lund Pedersen, at heller ikke hjemløse i Odense må gå forgæves, hvis de søger husly på et af byens herberger. Velkommen til Sydfyns Puls, Diablo